Rater buske par 3. Ja, tak. Vi begynder nu. Det er noget den der busk. Træk den. Nej, det er den der. Det er den der. Åh, det er helt af busken. Kom. Ja, flyv bare. Konfi, jeg kan sidde ned af det hele. Shit. Ja, jeg giver den en 9 ud af 10. Så er det dig, Willem. Nej. Bare flyv. Kirke. Den app, mand. Så er det Dunses tur. Jeg tager lige. Og så ham oven i ham. Jeg rater en 6 ud af 10. Så er det mig. Altså, Ja, man. Godt. hvad rater vi? 3. 3. What? Den var Okay, ordentligt. ses!